Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad i alverden skal vi bruge det til her og nu? Velkommen til kunstkalenderen. Hvem er hun? Ja, det ved vi jo på en måde godt, fordi titlen siger jo, en egyptisk pottesælger skal vi give sig. Men er det en specifik person, eller er det en skabt person, eller hvem er det? For man kan godt komme i tvivl. Det viser sig, at hun ikke altid har heddet det, som hun hedder nu. Dagens spørgsmål. Hvem er hun? Vi har vores pottesælgerske her. Det her fotografi er faktisk fra samme tid. Så er det jo ikke langt fra, hvordan en fotografisk registrering er. Man kan måske sige, at Elisabeth har valgt en lidt tyndere tekstil. Men hun er i hvert fald meget, meget fascineret, Elisabeth, af egyptiske kvinder. Og hun skriver i brogede rejsebilleder, at hun ser dem, disse slanke kvinder, stolte som kunne være dronninger, med den store tomme krukke liggende skævt på hovedet, støttet med en fint formet, elegante hånd og balancerende de her vandkøler på den ene hånd og bærende en palmegren i den anden. Så hun er meget fascineret af vandbærerne. Det skildrer hun jo igen og igen. Her ser vi jo faktisk de to slags krukker, som også er repræsenteret i vores maleri. Jeg har taget de her fotografier med, som også er omkring den her tid. De er jo så lidt mere opstillet, men man ser i hvert fald, at der er nogen, der er i stand til at balancere på en ret overbevisende måde. Men nu er hun jo ikke vandbærerske, hun er formodentlig pottesælgerske, og lad os lige prøve at kigge på hendes arbejdsplads. Vi får en fornemmelse af det her med det her frønseri, for det er jo faktisk en del af et telt. Hun er inde i et telt, og det telt er formodentlig lavet af gedeuld eller foruld, og ser sådan her ud. Vi har også en gengivelse her fra Gizeh, hvor vi har pyramiderne i baggrunden. Så det kan sagtens være, at det har set sådan ud der, hvor hun har siddet. Jeg er ved vandbærerske dernede ved Nilen og samle vand. De her vandkrukker har jo den enestående evne, at når det er varmt, og man har placeret vand i, så har det en kølende effekt. Det her fotografi viser en pottesælger. De her potter, de hedder gula på egyptisk, og her ser vi en del af produktionen. De er simpelthen skabt af ler, af mergeller, som man kunne finde i udkanten af ørkenen. Nu nævnte jeg, at værket har haft en anden titel på et tidspunkt. I forbindelse med, at værket bliver udstillet i Milano i 1881, så er der noget formtale, som peger på, at værket er en skildring af den afdøde sultan Abdulaziz' favorit. Abdulaziz var regent for det ottomanske rige, og det har jo en utrolig stor udstrækning, selvom at det også er under pres, at grænserne er under pres i den her periode. Men selvom man har siddet og haft hovedkontor i Istanbul eller Konstantinopel, så har Egypten også været en del. Vi kan heller ikke udelukke, at det har været en form for, måske lige noget salgsgas i forbindelse med udstillingen. Fordi kigger man i udstillingskataloget, så er det jo en anden titel, der møder os. Her kan vi se, at i Milano-udstillingen, der har Elisa Jacob Baumann udstillet 3 værker, og vores værk er udstillet som Fella Figura Feminil. Altså en kvindelig arbejder. En ret interessant ting er også, at Elisabeth her, kaldt Elisa, kommer fra Rom. Hun blev i Italien opfattet som italiensk kunstner, fordi hun så tit var i sit atelier i Italien. Hun var godt placeret. Her er der en oversigt over udstillingen. Man kommer ind ad døren her, og hun er udstillet i sal nummer 8. Så på dagens spørgsmål, hvem er hun? Så kan vi ikke komme med et entydigt svar. Det ville jo selvfølgelig være meget eksotisk, hvis det var
favoritten af den afdøde sultan, men vi kan se, at der er en vandring i titlerne. Det kan også fortælle noget om Elisabeths måde at arbejde på. Hun har altid skitseblokken med, ser modeller, ser scenarier, hun registrerer dem, og så senere komponerer hun. Hun var altid på udkig efter modeller, som hun også selv nævner. Jeg vil absolut male og tog derfor på menneskejagt, som jeg kalder det, når jeg søger en model, hvor de fattes. Så det kan sagtens være, at der ikke er tale om en specifik person her. Det kan sagtens være, at det er en model, som hun har benyttet sig af, som ligesom en detalje i en helhed, men en meget væsentlig detalje. Forestil jer lige værket her, uden hende. Jo, der vil jo stadig være noget. Der er jo aldrig ingenting.